Nicole har så Sikke en appetitvækkende burger. Brittany har 10 lag, og Julia har 100. Nej, mor! Det er... Nej! Burger. Hvem er det næste, piger? Brittany er i sin egen stil. Nu er det tid til mine 100 burger. Jeg er så meget sulten. Jeg har lagt dem alle i et bjerg. Nej, det er kollapset. Julie, er du okay? Jeg har det fint. Nogle problemer, men det er stadig meget lækkert. Nicole fik 1 æg. Julie fik 10. Det kan ikke passe. Brittany har 100 æg. Hvem bliver den første? Personlig rekord. Alle disse æg, det bliver utroligt. Lad mig vise dig. Alt jeg skal gøre er at kaste dem op i luften og bryde dem med min katana. Perfekt. Brittany, din tur. Mig? Men jeg har et helt bjerg lavet af æg. Hvad skal jeg gøre? Nej, Lane. Piger, jeg er dækket af rå æg. Det er ulækkert. Brittany, er du okay? Wow, se denne søde donut. Julia har fået 10 donuts, og Nicole har 100 af dem. Utroligt. Nå, lad os begynde. Jeg vil tage en gaffel og en kniv og bruge mine gode manerer til det. Lad os starte. Utroligt lækkert. Jeg er lidt skør. Hej, skynd dig ikke på mig. Jeg vil nyde hver bid. Fantastisk. Det var det. Hvem er det næste? Julia, start. Endelig. Jeg ønskede det så meget. Så Dette godt. er super. Har I nogensinde set så mange donuts? Ja. Nå, jeg er med. Det er Nicoles tur. Okay. Hvor skal jeg bide dem fra? Jeg ved det. Vi bør stable alle donuts i et tårn. Det bliver utroligt lækkert. Drenge, jeg har brug for en lille seddel. Virkelig? Hvad? Helt sikkert. Nicole kan ikke se noget, og vi kan spise nogle donuts. Hvad? Nej. Ingen donuts. Stop der. Hvilken frygtelig ting at gøre. Der er røde peberfrugter denne gang. Ja. Julia har 100 af dem. Wow. Julia, kom nu. Vi starter med Brittany. Hun er den heldigste pige i verden lige nu. Jeg er virkelig den heldigste, men jeg må starte. Den røde peber ser skræmmende ud, og...
Hvis Britney havde denne reaktion på én peber, hvad vil der så ske med mig? Nej, det begynder. Hjælp, folkens! Det er bedre. Nu er det Julies tur. Hey, hvor skal du hen? Vi spiste det, så det burde du også. Det er så uhyggeligt. Okay, jeg spiser dem alle på én gang. Nej! Jeg har kun haft lidt. Gå ned. For fanden. Så ulækkert, at hun ikke kan se. Det er Julie. Dette er mit job. Wow, det virker. Tak, Nicole. Det var fantastisk. Nej, ikke denne gang. Hvor er det? Nicole har en Pringles-chip. Julie har en hel pakke af dem. Og Britney har en hel side. Men vi bør starte med Nicole. Det er ikke i orden, makker. Jeg har en idé. Jeg kan klæde mig ud som en videnskabsmand og se på min chip gennem et forstørrelsesglas. Den ser meget større ud på den måde. Griber det med pincet. Det er fantastisk. Lad os prøve det. Lad være med at grine af mig. Det er Julies tur. Jeg kan virkelig ikke åbne det. Kom nu. Stop med at grine. Jeg vil bruge en sav. Det hjalp mig bestemt. Jeg vil fange alle chipsene. Dette er lækkert. Utroligt. Det føltes rigtigt. Jeg håber, Julie har det godt. Men det er min tur. Jeg vil dog ikke gå glip af det. Jeg er i gang. De er så virkelig sære. Jeg vil prøve dem alle. Det er så godt! God eftermiddag, Sandrio. Skolefest! Wow! Denne marmeladetærte er så appetitlig. En masse... Wow! 105 pund chokoladechipsdej? Det lyder som en masse sjov. Lad os gøre det hurtigt. Jeg kan ikke vente med at prøve det. Lad os smage det. Det er lækkert. Og der er lækker marmelade indeni. Jeg er færdig. Hvem er næste? Forsiden af Time Magazine. Tur! Jeg vil sætte alle øjnene på mine fingre. Spis dem. Det ser... Julie! Tak, skat! Jeg har det meget bedre! Nu er det min tur. Jeg vil spise alle mine vingummiøjne selv. Hvor lækre de er! Du kan slet ikke forestille dig. Stop, Nicole! Jeg lader ikke nogen spise mine gele øjne. Kun til mig. Jeg skal fylde min mund. Godt. Nede på min sidste 2 geléøjne. Vil du have, at jeg deler? Ikke tale om, jeg spiser det selv. Hvad? Jeg har øjne i ansigtet. Du burde have delt. Piger, jeg har en overraskelse til jer. Det er en elektrisk guitar og en mikrofon. Hvis I vil have en sådan præmie, skal I tegne den bedste pandekage i form af disse musikinstrumenter. Jeg gør det også.
Har du set, hvor sej min er? Et smukt instrument. Jeg skal have det på en eller anden måde. Konturerne er færdige. Videre. Jeg vender det om. Kan du lide det? Lad os se. Det er meget smukt. Ved du hvad? Rediger mikrofonen, fadgitaren. Tag det væk, pige. Og jeg kan spille på min guitar. Lad os starte et band. Vil du optræde? Alle sammen gør jeg klar. Ja, vi er så spændte på at optræde. Vi er den bedste gruppe på planeten. Og her er en fed koncert. Studerende. Jeg har helt sikkert brug for det. Jeg ved, hvordan jeg vil tegne det. Jeg har brug for farvet dej og Skittles. Startende med omridset er det i lilla og Skittles. Jeg har den perfekte idé. Se! Ser ret godt ud. Jeg spillede for meget. Du er færdig. Din pandekage så meget bedre ud, indtil du vendte den om. Onsdag. Denne hårnål klæder dig virkelig, men lad os fortsætte. Det er en edderkop. Det er så skræmmende. Jeg er så bange for at komme i gang. Jeg skal bestemt vinde denne søde ting. Her kommer dejen. Tegner omridset af en edderkop. Hvor frygtelig fantastisk. Jeg skal bestemt vinde. Jeg har aldrig haft en edderkop som kæledyr, og dette er noget særligt. Det er min særlige ingrediens. Vi skal også køre med Pancake. Jeg skal køre med Cute Spider. Se på det. Det er så følelseskoldt. Detaljerne og farvelægningen. Utroligt. Lad os gå. De kunne ikke lide det. Hvad skal jeg gøre med den? Den er så blød og sød. Jeg kan kalde dig Richard. Fint. Så jeg får edderkoppen. Jeg vil kalde dig Karl. Det er et bedre navn til dig.
Hvad er der i pengeskabet? Piger, jeg ved det ikke, men vinderen får den. Hvorfor skal jeg bruge disse farver? Jeg kan ikke kigge på det i mere end 3 sekunder. Og jeg har grado. En smule hvid. Stop med at fortælle mig. Så Face, hvad så? Onsdag. Vis mig din pandekage. Den er lidt grå og mørk. Min er ikke for mørk. Okay. Bennett, hvad med dig? Lad os se. Du må hellere komme ud. Okay, jeg prøver det. Wow! Det er Neymar. Det er mit. Jeg kommer til at have så mange seje venner ligesom mig. Dream, der er så Og mange hvor er af min mig. kiste? Jeg begraver mig selv. Nej. Bananer falder fra loftet. Jeg er i min værste drøm. Forfærdeligt. Teddybjørn. Onsdag. Så du det? Okay. Det er så fedt. Jeg har brug for det. Jeg skal helt sikkert vinde. Bjørnen bliver min. Tilføjer en kort. Wow. Jeg ved, hvad jeg vil gøre. Jeg vil have en bamse, men i min stil. Den bliver meget bedre, mere unik og meget pænere. Bare se på denne skeletbamse. Utrolig. Vi skal skræmme Enid. Enid, kan jeg tale med dig? Det er dig. Det er dig. Hjælp mig. Kom nu. Jeg kan faktisk godt lide denne forfærdelige bjørn. Er du klar? Find på en ny pris. Wow, kom nu. Lad os. Bennett, hvad med dig? Jeg har det fantastisk. Det er tilbage at male alt med en farve gel. Jeg tager den blå. Wow, se lige på min minion. Den er så smuk. Sandt. Meget smuk. Tid til en plan. Skru op for varmen.
Det skal nok gå. Cool. Genge. Og din pandekage. Hvor er den? Jeg kan ikke give dig en pris på det. Og det er venneren. Sådan der. Er I piger færdige? Jeg har bragt jer en ny præmie. Det er... Boblepistolen. Den laver millioner af smukke sæbebobler. Bare se på det. Nå, piger, det er tid til at skabe et mesterværk. Lad os gøre det. Tiden er i gang. Hvor skal jeg starte? Jeg vil helt sikkert gøre det bedre. Jeg tager sort dej, optrækker en omrids af en boblepistol. Godt, nu farvelægger jeg den. Håber læreren vil sætte pris på mine anstrengelser. Det bliver fantastisk. Piger! Hænderne op! Vis mig jeres værker! Onsdag, vend den om! Og er du her for at hjælpe? Okay. Hvad? Du solgte mit... Mere. Og Emma, det er virkelig sødt. Tag din præmie. Jeg kan lave en masse bobler. Woo! Onsdag!